Skal vi ikke så alle sammen sige velkommen Ja, velkommen. til vores nye Velkommen YouTube-kanal? til vores nye YouTube-kanal, og vi håber, I vil følge os til tops. Ja. Og hvis der er et eller andet, I synes, vi skal lave, så skriv det ned i kommentarfeltet, så skal vi nok prøve det. Men vi har nogle grænser for, hvad vi ikke vil prøve. Ja. Du kan se den ene ting. Så. Den ene ting, det er surstrømning, Ja, den vil vi ikke prøve. Og så var det chili. chili. Det vil vi helst heller ikke prøve. Men I må gerne komme med forslag som proteinbar, eller drinks, eller... Det er vi klar til. Ja, det er vi klar til. Men ikke andet. Men i dag, så skal vi prøve en proteinbar. Den hedder det her. Det er Dubai chokolade proteinbar. Så den skal vi prøve i dag. Og vi har ikke prøvet den endnu. Den ser lækker ud. Se hvad den kan. Kan jeg poppe den ud? Ej, det Pop den ud. Nå, Så prøver vi. op, ja. Skål. den er faktisk god. Den ser sådan ud. Meget lækker. Ej, det er god. Lad os prøve at se, hvad den kan. Den kan jeg godt anbefale. Den er god. Den kan I godt prøve. Ja. Den er faktisk rigtig, rigtig god. Ja, det er den. Rigtig god. Skal vi... Det var en, man kunne spise meget af. Og det var så den første video på vores nye kanal. Og der kommer flere. Der kommer flere videoer fremover. I må have en rigtig god dag. Tak fordi I så med. Tak fordi I Moin. så med.